Hej John. Min hustru og jeg er glade for, at det er den samme pudser, der kommer hver gang. Det gør os trygge. Jeg gider ikke pudse vinduer. Skal jeg ikke pudse dine vinduer? Det er billigere, end du tror. Især hvis du tegner et fast abonnement. Ring til kontoret 70 20 70 24 eller tast dit postnummer på hjemmesiden og udfyld formularen, så vil kontoret give dig et uforpligtende tilbud. Jeg er rigtig glad for resultatet. Pudser I kun her i området? Nej, vi har dygtige vinduespudser i hele landet. Kan I så også pudse i mit firma? Ja, selvfølgelig. Vi pudser for både private og for virksomheder. Gå ind på hjemmesiden, udfyld postnummer og vælg privat eller erhverv.